af dig, hvor den er den første dag efter ferien tilbage på universitetet. Vi glider stadig ikke længere væk fra hinanden. Det er nu 5 uger siden, vi lavede noget sammen. De andre har mere og mere travlt med alt muligt andet. Adrian aflyser tit, fordi han skal til mange fester i sit fars pladeselskab. Og ja, de rejser også meget tit. Markus' store drøm om at blive professionel fodboldspiller fylder mere og mere. Han træner konstant og har aldrig tid til at være sammen med os andre. Edvard er kommet med på et e-sporthold og er nu ved at træne op til et mesterskab. Det er sådan, at han bliver mere og mere aggressiv, når man afbryder ham. Jeg er selvfølgelig glad på deres vegne, men nogle gange savner jeg virkelig de gamle dage, hvor vi bare hang ud sammen. Jeg har stadig mareridt. Altid det samme. En mørk stemme siger mit navn, og et stort skældet væsen med vinger rækker ud efter mig. Jeg vågner forpustet med klamme hænder. Min mor siger det bare stress, og min livlige fantasi at løbe om hjørner med mig. Men for mig er det bare meget mere end bare en drøm. Ja, hver dag. Skide flot, Sara. Ah, tilbage på skolen. Jeg må da ikke have været andet end regn den her ferie. Jeg ved ikke, om det er sådan, at jeg har spillet hele den her. God point. Hey, hvad lavede jeg allesammen hos sommerferien? Jamen, far Grigen. En af dem har sådan en stor lyst, jeg bliver op med at låne. Hver morgen hoppede vi direkte fra dækket ned i vandet, og så dykkede vi mellem korallerne. Så alle mulige vilde fisk, og jeg siger, at hoppe direkte ned i vandet fra morgenstunden, det vågner man af. Og hver aften så sad vi på dækket og så på stjernerne, mens der var sådan lanterner, der hang i rigningen. Det vildeste. Okay, jeg havde også en nylig sommerferie. Jeg var på første gang på FC Gårdstadion og set dem tage Brøndby sammen med venner. Det var super sejt. Mig og mit hold vandt en e-sports turnering i Splatoon 2, og det føltes godt. Hey Sarah, hvad lavede du i sommerferien? Ikke noget specielt. Ikke andet end at være i Jylland og besøge min tante og onkel. Hvad skal du i weekenden? Jeg har ikke nogen planer. Hvorfor det ikke kommer mig og se mig træne på lørdag, og jeg giver pizza senere? Eller du kommer med til min fars studie. Vi er med Dina inde for at indspille en helt ny sang. Den har aldrig blevet hørt før. Det bliver vildt. Hvad med, at vi alle sammen laver noget sammen? Jo, okay. Det vil jeg gerne. Hvad med i weekenden? Ah, jeg kan ikke gøre på lørdag. Jeg har fodboldtræning. Ja, jeg lod min fætter med til brugskyld i søndag. Hvad så med en dag i næste uge? Altså, med Dina spurgte mig ikke at hjælpe med at lave musikvideoen. Hun mangler baggrundsdansere, så jeg skal jo kunne gå fint med holdet hele næste uge efter skole. Jeg kan ikke rigtig ugen efter. Jeg skal træne op til en e-sportsturnering sammen med mit hold. Okay. Skal vi tage det? Vi finder en dag. For din hjælp. Den skyggefødte truer med at overtage begge vores verdener. Hvem er den skyggefødte? Det er et ondt mørkt væsen med umættelig tørst efter magt.
Den er ved at overtage al magten i min verden, og nu snart også din verden. Hvorfor lige mig? Din race har længe levet isoleret og glemt, hvem I er. Du er et af de få mennesker med et åbent nok sind til at høre mig. Du må finde nogen, du kan stole på, og få dem med på missionen. De vil aldrig tro mig. Jeg skal nok få dem til at tro. Jeg tænkte, at der skulle være lige sket for mig. Lad mig igen. Du løber tør for toiletpapir. Jeg har mønddrag, og den har brug for vores hjælp. Hvad skal I med din hoved? Hvad? Jamen, jeg faldt. Er du okay? Jeg har det fint, men den gav mig den her. Hvad er det der egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg op med den og havde den i hånden. Kom, I finder en læge. Nej, jeg har det fint. Det er okay. Okay. Er det virkelig dem, du vil vælge som dine allierede? Jamen, jeg må jo sige det til nogen, og ja, altså dine venner, så ja, dem vælger jeg. Nå, bedre end ingenting. Den skal overbevise dem. Brug staven. Den kommer med deres sind. Lad mig klare resten. Prøv lige at høre, jeg har fået hjælp til min drage. Ja, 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 og jeg er Brøndby-fan. Marcus Rasmussen, den store fodboldstjerne, som er bange for bolden. Jeg tror på dig. Okay, jeg tror på dig. Nej, stop. Okay, man. Hvad er der? Dragen har sagt, at jeg savner min venner. Jeg har brug for din hjælp. Edvardsson, game over. Du er nu en brik i et større spil. Accepterer du? Hvad fuck er her? Snakke sammen. Ja. Dragen brug for vores hjælp. Altså, det var altså ikke engang sjovt første gang. Lad mig bevise det. Jeg har lidt travlt. Kan du vente lidt? Adrian Greenwood. Det er på tide, du tjener et højere formål. Okay, I want this!
skulle han have hjælp til. Kære dagbog, jeg har endelig fundet ud af, hvad mine drømme betyder, og de er virkelig. I længere tid har en drage prøvet at komme i kontakt med mig. Det lykkedes ham tidligere i dag, og han fortalte mig, at hans navn er Klofthår. De andre troede ikke på mig først, men Klofthår hjalp med at overbevise dem. De var selvfølgelig meget forvirrede i starten, men vi aftalte at mødes i cykelkælderen i morgen tidlig. Det er som om drøm og virkelighed smelter sammen. Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår alt det, der sker. Men hvis det Klofthår siger om skyggen er sandt, så bliver jeg nødt til at hjælpe. Vi er her. Hvad nu? Dragen sagde, at jeg var skønt her. Jeg er Klofthår. I 600 år har jeg været den øverste magt i mit land. Men den skyggefølge er ved at tilrende sig tronen. Og jeg kan ikke bekæmpe ham alene. Jeg har brug for jeres hjælp. Hvorfor kan du ikke bare bekæmpe skyggen selv? Den skyggefølge er ældgammel. Den opstod dengang drager mennesker endnu levede sammen. I den tid, der er gået, har den vokset sig større og stærkere. I århundreder har jeg prøvet at holde din skyggefølge tilbage. Jeg har prøvet alt i forsøget på at udslette den, og mine kræfter er ved at være opbrugte. Næste gang jeg står over for den, bliver du sikkert min død. Dette er den sidste chance for at besejre den skyggefølge. Den er jo et produkt af begge vores verdener, så sammen har vi måske en chance. Okay, så bare lige for at summere. Du sætter os fire op imod en urgammel, tilsyneladende ustoppelig dommedagskraft, uden plan og uden garanti overhovedet. Ja. Det er sådan, jeg lever mit liv. Edvard, nu er det din tur. Han er fuldstændig sindssyg. Hvad hvis dragen slår os ihjel? Bare når vores leder, den vil gøre sådan noget. Hvordan ved du det? Hvad er garantien for, at den taler sandt? Ja, det tænkte jeg nok. Edvard, kom nu, vi har altså brug for dig. Vi kan ikke klare at synge alene. Fjerde. Jeg prøvede, men det lykkedes mig altså ikke at få med. Vi må klare os med det, vi har. Adrian, det kræver finesse og en rolig hånd at besejre den skyggefølge. Lige så gør det at bruge skæbnebuen. Må din fokus være din styrke. Markus, du er klippen, gruppens ankermand og loyale ryggrad. Modtag denne retfærdighedens hammer, og må den styrke være nok. Sara, du får brug for et våben. Håbets katana. For uden håb har det onde allerede vundet. Hvad så nu? Nu venter vi. Den er her. Ah!
mig, du kommer efter. Vi er nødt til at tage den pil ud, før der går kul på den. Okay, så gør det. Ah! Oh! Au! Tag sammen, mand. Det går ondt. Nej. Det her går ondt. Wow. Jeg hader dig helt vildt lige nu. Du er heldig, mand. Du er... Den er ikke ramt knogen. Ja, jeg føler mig virkelig heldig. Au! Jeg har brug for lige den, der du har i hovedet. Mulla. Mulla, den. Jeg har mange fodboldskader før. Vi må tage tilbage. I finder skyggen, jeg finder Edvard. Vi kan ikke klare det med ham. Okay? Okay. Hvad? Jeg finder Edvard. Så du skal op og gange. Held og lykke. Kom, prinsen. Okay. Lige måde. Hey, kan jeg gå forbi? Ja, tror jeg. Okay, lad os gå. Det var min vildt brug for dig. Det gør jeg lige var død. Nej, jeg vil ikke være med i det. Vandet. Du bliver nødt til det. Skyggen er i menneskeverdenen. Hvad? Er den det? Ja, og vi har opfændt alle fire med de her våben fra dragen, men det var for stærkt. Vi har virkelig brug for alle fire til at gøre det. Hvorfor lige mig? Tænk på det til spillet, Edvard. Nej, jeg vil ikke være med. Jeg beder dig. Nej. Så lad os finde dem. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Okay. Hun har fundet skyggen. Jeg tror snart, det er skyggen, der har fundet hende. Sarah! Måske nok snart, vi kunne sidde der. Kom. Sarah! Der er den så. Jeg kan ikke nå. Okay. Okay. Nej! Nej, jeg...
Åh, oh, nej. Du skal lige udenfor. Okay. Hey. Jeg kan ikke. Slip hende! Kære dagbog, det er i dag en uge siden, at vi besejrede skyggen. Vi har besluttet ikke at fortælle det til nogen. Det er vores hemmelighed. Adrian var til lægen i går, og de siger, at hans ben nok skal komme sig fuldstændig. Men at han ikke må danse de næste par uger. Han er lidt ærgerlig over, at han så ikke kan være med i Medinas musikvideo. Markus hold har lige vundet fodboldturneringen. Han siger, at nu vil han sætte farten ned med træningen. Og prioritere andre ting også. Edvard har også skruet ned for gamertræningen og siger, at han vil give udendørslivet en chance. Efter skyggen var væk, tog vi tilbage til kælderen, men på træningen var der ikke mere. Edvard sagde, at Klofthor brugte sine allersidste kræfter, da han gav ham sværere, og det må være sandt, for vi har ikke hørt fra ham siden.